Den screencast, vi nu skal se, omhandler nedbrydelse af alkohol i kroppen. Når vi taler om alkohol i kroppen, så er det altid det molekyle, der hedder etanol, vi taler om. Etanol har 2 carbon og 6 hydrogener og en enkelt oxygen. Her ser vi strukturformlen for etanol, mens vi her ser en lille smule udvidet molekyleformel. Etanol tilhører stofklassen alkoholer, og alle alkoholer har navneendelsen ol. Det vil sige, hvis vi kigger på navnet etanol, ser vi, at navnet ender på ol, fordi det er en alkohol, og det starter på etan, fordi det har 2 carbon. Det, der gør en alkohol til en alkohol, er den her OH-gruppe, som vi ser her. Alle alkoholer har en OH-gruppe. Det er en af de karakteristiske ting, der er ved alkoholer, specielt etanol, som er en lille alkohol, er, at OH-gruppen er hydrofil, og det betyder, at etanol er opløselig i vand. Det er sådan, at vi har i etanolmolekylet vi har en polar ende her, mens resten af etanolmolekylet her, altså carbonenden, er upolær. Når vi så indtager alkohol, så vil det første, der sker, det er, at der vil ske en nedbrydning af alkoholen. Ved hjælp af nogle enzymer vil den blive omdannet til noget, der hedder etanal. Etanal er et molekyle, der tilhører stofklassen aldehyder. Og aldehyder, de har navneendelsen al fra aldehyd. Derfor hedder vores molekyle her etanal, fordi det er en aldehyd. Mens den har 2 carbon, derfor hedder den etan først. Det, der gør en aldehyd til en aldehyd, er den her gruppe, et carbon i enden af en carbonkæde, som har et enkelt dobbeltbundet O, mens resten af molekylet har hydrogener hele vejen rundt. Efterfølgende vil den her etanal blive omdannet til en carboxylsyre. Helt specifikt er det så etansyre, der er tale om. Og carboxylsyrer, de har alle sammen navneendelsen syre. Det, der gør et molekyle til en carboxylsyre, er den her gruppe, hvor vi kan se i forhold til aldehydet, hvor vi har et enkelt dobbeltbundet O, så har vi altså både et dobbeltbundet O og en OH-gruppe. Etanolmolekylet i kroppen bliver altså noget, der bliver kaldt oxideret hele vejen igennem processen. Det her sker ikke blot af sig selv, men der skal noget til at hjælpe undervejs. Til allersidst så bliver det her etansyre, som vi også kalder eddikesyre, omdannet til vand og carbondioxid via noget, der hedder citronsyrecyklussen. For at alt det her skal kunne ske, så skal der være nogle enzymer i kroppen, der kan hjælpe på vej for at få de enkelte trin til at ske. Det er sådan, at den her etanal, som er et af nedbrydningsprodukterne for etanol, det er giftigt for kroppen, og hvis det ikke, det kan nå at gøre skade på kroppen, hvis man ikke, eller indtil det bliver nedbrudt. Og nogle af tømmermændssymptomerne skyldes i høj grad den her etanal. Det var en kort introduktion til nedbrydning af alkohol i kroppen.